Watch the breakdown. Velkommen til Breakdown. Jeg hedder Frank og er assistenttræner og prøver at hjælpe Flemming så godt jeg kan med at vi får spillet noget god fodbold. Og Flemming og jeg vil tage jer igennem 4 klip fra vores preseason, hvor vi kigger på vores opbygningsspil og også noget af det, der fører til gennembrud og til nogle mål. Her har vi den første træningskamp mod Helsingør, og vi starter med målspark, og det er det, vi i vores spillestil kalder den offensive fase 1 fra målspark eller spil mod højt pres fra modstanderen. Og formålet er så at spille sig igennem modstanderen og kunne komme ind bagved dem og se om vi kan komme til en scoringschance. Så er vi gået over i fase 2 her. Fasen, hvor vi spiller mod et etableret forsvarsspil, kontrol på bolden, og vi skal forsøge at bryde igennem. Over i fase 3 her, gennembrudsspillet, og ender i fase 4, selve vores afslutningsspil. Ja, så lad os se klippet en gang mere, og så kigger vi lige på lidt detaljer her. Så vi inviterer til presset, og hvis I stopper her, sådan, så det vi meget gerne vil, det er at kunne spille igennem presset. Så det vil sige, at Martin med bolden her, der vil vi gerne have en bold op til Leo centralt her, så vi i hvert fald bryder den første preslinje, og det vil sige den linje her, som den første Helsingør-mand sætter. I klippet her, så vælger Martin så at spille videre ud til Ivan, og det vil sige, at Helsingør har muligheden for stadigvæk at holde bolden foran dem og kan sætte pres på Ivan. Så optimalt vil vi meget gerne have spillet, skulle Martin have spillet igennem til Leo, og så kan Leo så udvikle spillet herfra med en offensiv vending her, og så vil vi have været igennem til fase 3, gennembrudsfasen. Som I kan se, så spiller Martin bolden bredt her til Ivan i stedet for til Leo, og vi bliver sat under pres. Der er noget at tage vindspil, og så kommer Sjællerup ud af presset og kan spille bolden fremad. Og nu er Johan på vej tilbage. Han stod oppe i offside-positionen, da det var et målspark, men optimalt så vil vi gerne have Johan dropper ned i det område her, og vi er klar til at angribe herude. Men først prioriteten, det er, kan vi komme ind bagved. Og det er Sjællerups valg. Først prioritet. Han skal så vurdere, om situationen er til det, om hans evner er til det. Anden prioritet ind igennem linjen her, hvor jo nu er han selvfølgelig ikke skolet så godt i den position eller i den fase endnu, men det er noget, vi arbejder med at sætte Johan op på målspark. Eller tredje prioritet, stadigvæk igennem linjerne, men vending af spillet til Tølbøl, som kommer løbende her, ville også have været en mulighed. Og Sjællerup, han vælger at gå efter guldet med en direkte bold ind bagved, og det er helt fair. Lidt mere kvalitet i den bold, så kunne det have udnyttet, eller så kunne vi have kommet til scoringschance. I den fase, hvor vi går til gennembrud i vores offensive fase 3, er det også vigtigt, at holdet hænger sammen, så vi kan komme op og genvinde bolden. Så når bolden den bliver slået langt, så er det vigtigt, at folk kommer med frem op i positioner foran Helsingør-spillerne, så vi kan have et overtal i det område, hvor bolden vil falde ned. Og vi kan stoppe her. Så her ser vi, at Helsingør de clear i første omgang, men vi har lynhurtigt 3 mand omkring bolden, og mod kun en Helsingør-spiller her, så vi har en
3 mod 1 pressituation. Og med stor mulighed for at genvinde bolden og kunne etablere fornyet gennembrudsspil mod Helsingør her. Vi vinder bolden, Tølbøl kommer godt på her, træder på den, og så kan vi gå over i etableret opbygningsspil her i vores fase 2. Forsøger at spille igennem modstanderens linjer. Og hvis vi lige tager det igen, det som er vigtigt her, når Johan har bolden, når vores stopper må gerne søge presset, skal forsøge at spille igennem linjerne. En vigtig detalje her med Sjællerup placerer sig ind imellem modstanderne, skal modtage bolden på sin offensive fod, det vil sige hans venstre ben her, så han kan vende fremad. Emme kan et godt link-up spil her. En 1-2, og så er det vigtigt med nogle bevægelser her, som er med til at trække Helsingør eller modstanderspillerne ind i banen, og så spiller vi så på, vi har en første bevægelse her af Isaac, og vi har en anden bevægelse af Tølbøl, og vi kunne faktisk have fået en tredje bevægelse også her af Lykkegaard, men et meget fint gennembrudsspil. Godt. Så er vi nået til klip nummer 2 fra vores preseason igen. Og i det her tilfælde der er det kamp mod Viborg. Og vi er allerede nu, her hvor klippet starter, i det som Flemming nævnte før, vores fase 2. Altså noget opbygningsspil, hvor vi forsøger at se om vi kan komme ned bagved dem, eller ind igennem. Så lad os se klippet. Nu begynder vi så småt at kunne komme ind igennem dem, for at flytte lidt på deres ellers meget kompakte organisation. Og her er en pasning, som bryder i hvert fald en midtbanelinje. Og vi har nogle gode bevægelser op foran, og vi får en fornuftig mulighed ud af det, som kunne have givet en god kasse. Lad os kigge lidt mere på detaljerne. Hvis vi bare stopper den her, Birk, til at starte med, så er det jo tydeligt at se Viborgs kompakthed. Med nogle linjer her, og en angrebslinje her, hvor en af midtbanespillerne er skubbet op. Og det vi gerne vil, det er, at vi har nogle rum, vi gerne vil ind i, før vi prøver at komme ned bagved dem. Og de rum, vi gerne vil prøve at ramme, det er nogle rum her, sådan i det vi kalder forrummet, men alligevel på bagsiden af deres første preslinje. En anden mulighed er, at vi kommer ind i de rum, som ligger heroppe i mellemrummet. Og det er sådan de 8 rum, vi prøver at ramme, inden vi går ned bag ved modstanderne. Ideelt set, så har Kofod en position her, ind i det her rum for eksempel, i stedet for på forsiden af Viborgs pres, hvor de kan se ham og har styr på ham. En anden mulighed kunne være, at vi fik bevæget Ulrik, som sker senere i klippet, højere op til det her rum, og så kan han sætte en gennembrudspasning, eller i hvert fald have en kortere afstand, så det er lettere for os at komme ind i de næste rum. En tredje mulighed er selvfølgelig også, at vi får nogle midtbanespillere til at bevæge sig oppefra og ned i de her rum, så vi ikke alle sammen står op omkring mellemrummet eller på sidste linje. Og lige nu er der stor afstand fra de 3, der er med at bygge spillet op, 4 med Peter også, og op til nogle rum, der for alvor gør rundt på Viborg. Så hvis vi skal spille ned bag ved dem herfra, så kan vi godt gøre det, især mod en passiv modstander, som ikke lægger pres på Kian for eksempel, så kan vi godt spille den direkte ned bag ved dem, men det vil også være en bold, der er tilsvarende lang tid undervejs, og de vil have lidt lettere ved at forsvare den, end hvis vi kommer ind imellem dem. Lad os køre lidt videre, Bik, og se hvordan det udvikler sig. Så der er nogle bevægelser heroppe foran fra de forreste spillere, som er godt, det trækker lidt i Viborg. Ideelt set får vi Kofod bag ved linjen, han er meget på forsiden her. Og som vi kan se, så er vi langt fra at kunne komme ned bag ved dem. Du kan prøve at stoppe den her, Birk. Nu har vi flyttet tilstrækkeligt nok på Viborg, til at vi får sat Ulrik på bolden, uden pres.
i en af de rum, som jeg nævnte før. Og så er det Ulriks beslutning nu her. Kan han selv få bolden direkte ind i mellemrummet? Er der mulighed for, at vi kan gå ned bag ved dem? Som Flemming nævnte før, så vil det være vores første prioritet, hvis der er en god mulighed for det. Anden prioriteten vil være at komme herind i mellemrummet, og så kunne tredje prioriteten være at flytte den til siden, for så at komme ned bag ved dem, eller ind imellem dem. Lad os køre lidt videre. Så den går ind til Kamal, og vi prøver at lede efter mulighederne. Og stoppe den her, Birk. Så får vi spillet, kan man sige, i hvert fald et forsøg på at komme bag ved deres midtbaneled. Og nu giver vi for alvor Viborg noget at forholde sig til, frem for da vi spillede hernede før. Og det er egentlig den bold fra Kian, som giver os en mulighed for at udvikle spillet til noget, der gør ondt på Viborg, og noget, som kan give os en god chance. Det, man skal lægge mærke til nu her, det er Kamal, som kommer fra den her position, og Emika, som ligger i den her position, som arbejder med de modsatrettede bevægelser, som Flemming også berørte. Nej, gjorde han det? Snakkede Flemming det? Det gjorde han ikke. Det gjorde vi i vores prep. Ja, det er det. Vi er ikke nået dertil endnu. Nej, vi er ikke nået dertil endnu. Nej, det kommer senere. Det kommer senere. Men man skal lægge mærke til Emika og Kamal lige om lidt. Og så kan man sige, skulle vi gøre noget endnu bedre, for at vi havde haft bedre positioner, jamen så havde vi haft Kofod ude i det her område her, så vi havde haft en spiller tættere på til en støttepasning. Det kunne også være, at vi havde haft Jakse herover, og Tochi var løbet ned og troede det her rum, således at vi har haft en lidt bedre connection og lidt flere spillere til døre at spille sammen med. Det kunne have gjort det endnu bedre for os, men Kamal og Emikas bevægelser lige om 2 sekunder er det, der er med til at skabe chancen. Stop det her, Birk. Så nu sker der jo det, at Kamal har bevæget sig herop, og Emika laver nu en bevægelse imod bolden, tiltrækker noget opmærksomhed fra de 2 spillere her fra Viborg, og Kamal tager så et løb i ryggen af dem, og udnytter den opmærksomhed, som Emika ligesom tiltrækker sig. Og så gør Mads jo det fuldstændig vanvittigt med hans venstre fod heroverfra, at han spiller en meget, meget fin aflevering ind bag ved dem, som giver Kamal en rigtig god mulighed. Så der er noget god timing på de modsatrettede bevægelser, vi har for Kamal og Emika, og der er god timing i Mads' aflevering i forhold til de bevægelser, og det kunne godt have givet en kasse. Så lad os prøve at se det sidste del af klippet. Tredje klip fra i går, hjemmekampen mod Fremad Amager. Opbygning fase 2, hvor Pete han er med til at bygge op nedefra. Ulrik eller Ivan driver den op og spiller ind i mellemrummet, og vi får bolden på tværs i mellemrummet, og en god kombination mellem Emme og Tochi udmønter sig i en flot scoring. Men lad os kigge på opbygningen her. Pete joiner ind, hurtig spilvending, og hvis vi stopper den der, og så som Frank nævnte, så kommer vi så ind, ligesom med Ulrik før, så har vi et venstre forrum her, og så Ivan han kan trække bolden op og lægge pres på Fremad Amager-spillerne og forsøge at få dem til at lave et udfald, og så snart der bliver lavet et udfald der, så kan vi så enten komme ind bag dem eller spille i mellemrum. Og så stopper jeg der. Så Ivan Emme tilbyder sig nede i banen, og optimalt så skulle Sjelle, han skulle lige have vist sig inden bagved. Det er meget vigtigt, at Sjelle og Emme, eller de 2 spillere der, kigger på hinanden, og den, der er nærmest bolden, det er ham, som ligesom viser den anden, hvad han skal gøre. Så der vil vi gerne have de der modsatrettede bevægelser, som Frank talte om før. Men Emme holder godt fast i den her, spiller videre til Sjelle, og vi får udviklet den og fortsætter spillet ind foran Fremad Amagers bagkæde her, og holder trykket på dem. Måske kan man sige her, at det også er Emikas første dybe løb, som er med til at trække i deres bagkæde, og rent faktisk give den plads, som vi får udnyttet nogle sekunder efter. Så han laver faktisk et dybt løb, som han selv profiterer af, da han kommer ud af offsiden igen og vender tilbage og får bolden fra Ivan.
Og det er meget vigtigt i vores spil, det der med at få åbnet banen. Hvis ikke vi har dybe løb ned bag modstanderens bagkæde, så kan de stå højt uden at føle sig truet. Og så vi er nødt til at have de dybe løb, som kan være med til, som Frank siger, at åbne banen og åbne op i mellemrummet her. Flemming, må jeg lige supplere? Yes, selvfølgelig. Det er jo det, vi er her for. Noget andet, der er lidt interessant at kigge på her, er Jaxes position. Så han laver sådan en lille step tilbage og kommer ind bag den linje her. Og det kan vi godt lide, så har vi mulighed for at bryde den linje, som Fremad Amager-spilleren orienterer sig imod. Og så når vi bliver rigtig dygtige i vores gennembrudsspil, og Schellerup får spillet endnu flere kampe for holdet, så der går forhåbentlig ikke så lang tid, så spiller vi den direkte bold fra Ivan op på Schellerup, der så vinkler ned på Emikas første dybe løb faktisk, som er det, der også er med til at skabe pladsen, som vi udnytter senere i klippet, men det vil gøre det endnu sværere at forsvare imod, og det vil gøre, at vi kan spille endnu hurtigere. Og det er jo det, vi prøver ude på træningsplanen, det er at få spillerne til at have de samme idéer i hovedet på samme tid, således at vi kan være foran modstanderne og spille hurtigere, end de kan forsvare. Så det kunne være næste step for at gøre det endnu mere optimalt. Ja, det handler om at få skabt så mange muligheder i spillet som overhovedet muligt. Og det gør vi jo ved at spille hurtigt og kommer ind til Jaxe i den situation. Også der i stedet for at dem bliver spillet videre frem, så kan Jaxe også udvikle spillet herfra, og så ryger dør måske igennem modsat, eller Jaxe spiller videre ind i det næste, eller i højre halvrum til Totti, og Totti ud til dør. Så der er rigtig mange muligheder i vores spil der, og det er det, vi forsøger at sætte op. Ja, og her ser vi, hvad Frank nævnte, at Jaxe ind bagved muligheden, og så kan vi få et link. Ivan kan spille til Schellerup her, som med et ydersideflik kan lægge den, kan få bolden ind bagved til Emme. Men der er lige nogle relationer, der skal finjusteres. Udvikleren foran deres bagkæde løber dybt, og så en dejlig lige med fodsålen lige laver et fremragende oplæg til Totti. Men der kan vi igen se Emmes dybe løb her, hvor vigtigt det er. Et dybt løb skaber plads bag løbet, og Totti kommer ind. Og vi har trykket Fremad Amager helt ned i eget felt og kan få en afslutning foran deres bagkæde, men stadigvæk inde i feltet. Fordi at det er så vigtigt. Ja, vi har det, vi kalder Golden Zone? Danger Zone, der var den. Så at komme så tæt ind på Danger Zone som overhovedet muligt, før vi scorer. Altså at skabe chancerne så store som overhovedet muligt. Golden Zone, det kan også noget. Det kan også noget. Det er next level. Kært bare, der har mange navne. Fjerde og sidste klip. Vi håber, I stadig er med derude. Fra vores kamp mod Næstved i går. Og Næstved er lidt anden type hold end Fremad Amager, en lidt anden udfordring. Noget mere passiv i deres måde at forsvare på. Og med nogle klare linjer til at spille igennem. Og det vi gerne vil dykke lidt ned i lige om lidt, det er det her fine mål fra Antman med en flot assist fra Ibra. Lad os prøve at kigge lidt på detaljerne i det. Så vi er i noget offensiv fase 2. Og Antman får bolden her, hvis du stopper klippet her, Birk. Så har vi Fremad Amagers, Næstveds struktur her. En midtbaneled her med en højre midtbane, som går op i pres. Og 2 angriber her. Der gemmer sig en højre bakke ud. Og Antman er faldet ned fra sin midtbaneposition. Og sætter nu Fremad Amagers højre kant i et dilemma. Herude, hvad man ikke kan se, det er, at vi har Lykkegaard liggende vores venstreback. Og han prøver ligesom at tage linjen ud til Lykkegaard, så at man ikke kan spille forbi midtbaneledet med en bold ud til Lykkegaard. Og vi kan godt lide at have den her positionering for vores midtbanespiller og vores bak, således at vi
fylder nogle forskellige linjer ud i banen og har nogle flere lag i spillet. Han prøver at lukke for den aflevering, og det bruger Anman som et signal til, at han åbner et rum op. Han giver Anman en god invitation, og den tager Anman fint imod og dribler ind i banen og bryder dermed deres pres. Lad os rulle klippet lidt videre, Birk. Så her får Anman taget imod den invitation, som der kom fra Næstved, og stop det her. Og vi kommer rulle lidt tilbage, Birk, til Ibra, der har bolden. Ja, her. Ibra i en god position. Midt imellem 4 Næstved-spillere. Et dejligt sted at modtage bolden. Modtager den på den offensive fod. Kan i realiteten vende fremad og så se en stor del af banen. Og blandt andet kigge ned imod Næstveds mål. Og det giver os jo nogle muligheder for eventuelle løb, der kommer herindefra, som vi kan spille med. Men hele nøglen er, at Anman får brudt det første pres, som vi så tidligere i klippet, kommer ind i deres organisation, og via Løkkegaard kommer vi ind imellem dem, og så rammer vi igen et af de her 5 rum, der ligger oppe i mellemrummet, som vi gerne vil ind og spille dybt fra. Nu sker der noget andet. Ibra spiller, som jeg husker det, lidt pasninger, før vi så kommer ned bag ved dem lige om lidt. Og det er jo rent faktisk Anman selv, som starter hele klippet, der starter med, som ender med at score, efter han var nede og være med i den første fase af opbygningsspillet. Så lad os se, hvordan den sidste del den spænder af. Så Ibra modtager den flot her, får lige nogle kombinationer og lidt tilbagevirk. Fordi nu skal vi lige have lov til at nyde den flotte aflevering for Ibra. Hvis du stopper den her, Birk. Så Anman kommer i en bevægelse her, og fortsætter sit løb den her vej. Og Abu hjælper Anman med at bevæge sig i den her retning, nærmest lidt mod bolden faktisk, og tiltrækker opmærksomheden fra Næstveds højre bak og Næstveds højre midterforsvar her. Og så må vi sige, at jeg ved ikke, om Ibra har set mange af mine gamle kampe fra 2. division i Næsby-trøjen, men det er i hvert fald et meget, meget flot chip, han får lagt her på meget kort afstand. Så der er også noget stor individuel kvalitet, som man også må løfte på hatten af og sige, det er godt spillet af Ibra. Men det kommer. Chancen bliver i hvert fald større ved, at Abu får lavet en lille modsatrettet bevægelse, og Anman selv, som jeg sagde før, er med til at starte hele opbygningsklippet, får løbet igennem linjen. Og vi har også Løkkegaard med, som vi også kunne spille på en dyb bevægelse. Og så er det også værd at notere sig, at der kommer nogle gode løb i feltet til en eventuel square pass, eller klar på en rebound. Så der også kunne være et billigt mål, hvis det var det, som det endte med. Men nu klarer Anman ærterne selv. Så lad os lige se den flotte assist og det dejlige mål igen. Lad os rulle den, Birk. Fantastisk chip og en rigtig fin afslutning. Og igen, mange folk i feltet til en eventuel rebound eller en aflevering på tværs for Anman. Så super flot mål. Frank og jeg siger tak for opmærksomheden, og vi håber, at I alle sammen har fået et indblik, eller i hvert fald et lille indblik i vores offensive faser i vores spil. Også fået et indblik i, at fodbold er ikke så kaotisk, som det kan se ud til. Og jeg ved mange gange, når man ser det på tv, kan det virke kaotisk, fordi at man ikke har hele billedet, men på stadion har man jo overblikket, og vi glæder os rigtig meget til at se jer igen på stadion, når I får lov til det. Så hele spillertruppen og trænerstaben, I er hårdt savnet her på Right to Dream Park. Så forhåbentlig på snarlig gensyn.